Det er så vigtigt. Et brev, det er noget helt specielt. Det viser, at personen har tænkt på mig. Vi tror på dig, og vi står ved din side, og du er ikke alene. At der er andre mennesker ude i verden, som tænker på en. Et brev betyder, at der er nogen, der har sat sig ned og taget sig den tid, som det tager at formulere nogle tanker og gøre sig nogle overvejelser. Fortæl mig, hvad de føler. Det er rigtig vigtigt. Når man får et håndskrevet brev, så tænker man næsten wow. Fordi det er virkelig specielt. Og det viser, at personen har virkelig sådan givet sig tid til at sætte sig ned og skrive det her brev. Det er altid meget følelsesladet, fordi at i et brev, der kan man virkelig sætte ord på, hvad man tænker og hvad man føler. Så på den måde, så får man en helt anden indsigt. Hvis jeg skulle skrive et brev, så havde jeg nok valgt at skrive et brev til en af de samvittighedsfanger, som blev fængslet. Måske i Syrien, hvor at de fanger, som ryger i fængsel, ikke har gjort noget lovligt, men har ytret sig eller på en måde er blevet krænket. Amnesty har reddet mit liv. Jeg har været i fængsel, hvor jeg blev mishandlet. Og det var i mit hjemland i Chile. Jeg var i en fangelejr og blev tilbageholdt uden dom, uden lov, uden sigtelse. Og der blev sagt, at jeg skulle henrettes. At skrive et brev kan betyde at redde et liv.